Velkommen alle sammen til introduktionen af Capstone, California. Mange af jer kender mig måske allerede, men til dem, der ikke gør, er jeg Pia fra Vinens Hus. Og jeg repræsenterer Wine Institute of California, eller California Wines, i Danmark. Med mig her i studiet i dag har jeg René Langdal, som I sikkert kender alle sammen. René underviser på Vinakademiet. Han er vinskribent på blandt andet Gastro, har sin egen blog, og i California Wines Regi bruger jeg ham utrolig meget som speaker og til når vi laver andre kaliforniske seminarer eller masterklasser i Danmark. Men i dag er I altså inviteret til intet mindre end verdenspremieren på Capstone. Europa er det første sted i verden, vi præsenterer programmet, og Danmark er det allerførste land. Vi er altså prøvekaniner på programmet, som I vil blive introduceret til i dag. Det er et nyt, splinternyt vinuddannelsesprogram. Så kun om kalifornisk vin. Og på dette program er Vinakademiet vores partner, og René Langdal er vores godkendte underviser. Om et øjeblik vil vi vise jer en video med Limen Strow og master sommelier Ivan Goldstein, som er nogen af inderkredsen af dem, der har produceret og udviklet det her nye program. Det er sammen med flere andre hyperprofessionelle vinfolk, som de har udviklet det sammen med. De vil præsentere dele af det her program, som har været omkring et år undervejs, og som kontinuerligt vil blive videreudviklet og opdateret. Heldigvis er der jo rigtig mange, der har været interesseret i at deltage i denne her introduktion, men desværre betyder det jo så også, at der er mange af jer, der ikke har fået modtaget de små prøveflasker, som vi skal smage sidst i programmet. Vi håber så, at I vil nyde et glas kalifornisk vin sammen med os, eller at der er nogen af jer har fået fat i nogle af alle de flasker, som vi skal smage i dag, og kan nyde dem sammen med nogle kolleger eller nogle bekendte. Til jer, som har været så heldige at modtage de her små vinflasker, vil vi råde jer til at åbne dem og skænke dem i god tid, så de kan få lov at blive iltet. I kan stille spørgsmål på den side, hvor I har fået linket, og dem vil vi prøve at svare på senest i programmet. Alternativt så vil mine kontaktdata og Vinakademiets kontaktdata køre i bunden af skærmen. Men her allerførst altså introvideoen, som vi håber, I vil synes er spændende, inden at René han får lov til at overtage med underholdningen. I'm Honor Comfort, Vice President of International Marketing for California Wines, and I'm excited to present to you today our new online wine education platform, Capstone, California. For the past year, we've been working with Master Sommelier Evan Goldstein and his business partner, Liming Stroh, at Full Circle Wine Solutions to develop a comprehensive wine education program exclusively for California wines, one that is both innovative and informative. California is the fourth largest wine region in the world, and there's growing curiosity about our wines around the globe. So we set out to create the definitive source of information on California wines, developed specifically by and for the international wine trade. At the core is a four-tier certification program that's both rigorous and exciting.
We've supported this program with additional educational resources, including study guides, videos, aerial flyover maps of the major regions of California, and maps of every AVA across the state. In a moment, Li Ming is going to walk us through this program in detail, but first, let's hear from Evan on some of his thoughts behind the Capstone program. The California wine industry has changed over the years in the sense that it's matured tremendously. I actually got into wine professionally in the late 60s, early 70s. During that period of time, there were literally, one went up to the Napa Valley, for example, probably about 8 or 10 spots that you could actually visit, whereas today, you know, there's over 450 wineries operating today, so you couldn't hit all of them, even if you did one a day over the span of a year. And of course, with an expansion in terms of numbers of wineries, you have different grapes, more voices, more personalities, different styles, and obviously that all contributes, if you will, to the rich tapestry of what California wine is all about. This platform has a really comprehensive study of all of the California wine regions and all of the primary varieties. The chapter on California grapes is broken down into 4 levels. Think about it like going to university. You need to cover it all over 4 years. The first level is sort of an overview. Many grapes are going to be familiar to you as they're grown everywhere in the world. What's unique to California is our approach, creativity, innovation, and desire to make things in our own way, in our own style, with our own take. And that'll become clearer the more you learn. And now, Li Ming Stroh, partner and founder at Full Circle Wine Solutions, is going to walk us through in detail CapstoneCalifornia.com, the learning hub for the Capstone program, and also the place where you can find the 4-tier certification program on California wines. Hi everyone, my name is Li Ming Stroh, and I'm the founder and CEO of Full Circle Wine Solutions. Wine Institute has entrusted Master Sommelier Evan Goldstein and me to create and launch a state-of-the-art education platform, complete with a brand new certification program. I'm delighted to share Capstone California with you today. So here's a deck to show you more about Capstone California, a comprehensive study of California wine presented by California Wines and Wine Institute. Capstone California is an essential tool for global wine professionals. We have here the definitive course on California wines, and we've prepared a rigorous and prestigious wine certification program. You can check us out by scanning this QR code here that will take you straight to the CapstoneCalifornia.com website. This was created by internationally recognized California wine experts. It presents not only curriculum, but also an in-depth study of California's wine regions and varieties. All of this will be presenting over time more and more multimedia content and also presented in multiple languages. As you go to CapstoneCalifornia.com, you will find a hub for not only the certification program, but also accessible study guides and resources for you if you're teaching about California wine or studying about California wine. We have an online and virtual event calendar, as well as updates and announcements from our offices from all over the world. And we have blog posts with contributors and video content as well. We have CapstoneCalifornia.com as a mobile responsive site. It's optimized so that you can see our content on a smaller screen and not be pinned to just a computer or a desktop. This allows this Capstone California to be available for individual study or for group study, and with translations coming soon in Japanese, simplified Chinese, French, Spanish, and much more. Capstone California's certification is available in 4 levels, starting with introductory level 1. We have 6 hours of content in the introductory level, followed by the intermediate level with 20 hours of content and 22 modules,
a tasting is required in level 2. In level 3, we have an advanced level with 50 hours of content and 26 modules. And by level 4, there are 125 hours of content, 27 modules, as well as a tasting. And to become an ambassador level, this also includes a study, an immersion tour of California. Every single level of Capstone California features these 12 chapters. You will find history and lore, geography and climate, soils, grapes, viticulture and vinification, aging and maturation, wine law as it relates to California wines, the official classification of AVAs and subregions in California, the producers and vintages, as well as a business of wine section in every single level. And as you pass the final level exam in every single level, you will have a certificate at each level. When you complete the tasting requirements, you will also be able to receive these benefits. In introductory level 1, you can expect a VIP access to a local California wine in person or online event. Additionally, in intermediate level 2, you will receive complimentary passes to additional seminars. And in advanced level 3, you can expect to have an invitation to an annual Capstone California alumni dinner and pin ceremony. And last but not least, we have an invitation to the immersion tour of Capstone California. So why get Capstone California certified? Number 1, it will help you increase your knowledge and understanding of California wines. It will complement your wine certifications, even if you have WSET, MW, and MS already, and allows you to connect with other wine professionals from around the globe. We have internationally recognized wine educators to mentor as well, and you'll have an opportunity to taste some rare and hard-to-find California wines. We will help you refine your sensory abilities and wine analysis skills, and you will have exposure to this international wine community that we're building together. Last but not least, we hope to improve your selling skills and enhance your value of selling California wines. In addition to the curriculum, you will find study guides under varieties, and study guides under wine regions that will cover everything from history to terroir to signature varieties. I will show you a demo next. Here's a quick site demo to give you a taste of what Capstone California's website and curriculum platform is all about. Here at capstonecalifornia.com, we have 4 essential buttons up top: certification, study guides, resources, and about. If you go through the homepage, you'll also find a lot of content right here on the homepage from all of the different segments of the website, including a quick quiz or topics from our blog, upcoming events, and a place for you to enter in your information to get in touch with us. Here's the certification portion of our site. When you click on certification, you'll first see a landing page that summarizes what is being offered in each of these levels. We are also offering scholarships and local pricing for those who want to take classes with the certification program. Going from level 1 to level 2, level 3 to level 4, all of the course curriculum is laid out here, including the ambassador level 4 that has an immersion trip to California. In level 1, when you click on that, you will be taken to the level 1 curriculum platform. You can register here. I'm already registered as a student, so it'll take me to my dashboard where I can resume my course. And here, a student's progress is tracked with a tracking bar, and you can search a lesson, or you can go through each of these lessons one at a time. The very beginning, we introduce the desired learning outcomes of introductory level 1. Then we go into history and lore.
where Master Sommelier Tim Gazer has written some of the key points of history in California wine. A student has to go through all 16 slides before they can continue to the next lesson. In the second lesson, also written by Master Sommelier Tim Gazer, there is a curriculum that covers three of the historical figures in level one. And then before a student can move on to the next chapter, they will be required to complete a quiz. The quizzes are short, from 2 to 4 questions, and having at least a 50% pass rate will allow the student to go on to the next chapter. And as laid out previously, the chapters are here from 2 to 3, so on and so forth, all the way to level to chapter 11, and finally, a final exam before a certificate can be provided. To finish off our presentation today, I'm going to show you how the other resources on our website work. You can see the study guides that we have here are sorted by regions as well as varieties. Under regions, each region has its own section where we have the region by the numbers and the region by overview, history, local terroir, signature varieties, benchmark wineries, as well as some partner links. You can always go back to learning more about another region by clicking from the top menu and going, for instance, to the next region. And the same kind of formatting exists with the detail behind every single region. Here in Sonoma County, again, we have the numbers, the overview, the history, and you can really go in depth into what some of the history is for each specific region, how it got its name, when it was established as a sub-region, and also understand more about the geological influences of the terroir in that region. And as mentioned before, some tasting choices and benchmark wineries for you to review and get an understanding of that particular region. We also have a pronunciation guide that helps you pronounce some of these region names. Under varieties, these are varieties that are written by Master Sommelier Evan Goldstein. You can see that every single variety has a signature and styles section, history, wine growing regions, and in fact, some numbers that help explain each of the sub-regions where you can find Chardonnay in this case. And more varieties are also available, and every time you open a variety, you will be taken through this mass of content in very palatable chunks where you can actually go into a food and wine pairing section and read about food and wine pairing, what kind of wine styles you'll find in Cabernet, and what are some different styles of food pairing guides you should expect from a lighter bodied Cabernet versus an aged 8 years plus decades old Cabernet. We also have a resources section where we have aerial maps, AVA maps, tasting mats, tasting note templates, and videos coming soon. Last but not least, in our About section, you can read more about the Capstone project, and the active blog will give you information written by some of our global writers, Jancis Robinson, Master of Wine here from the UK, talking about California's state of the state, some information about climate change, and again, with our video series, seeing an Oz Clark interview, for instance, with Elaine Chica Brown, and Evan Goldstein's recommendation on some of the best wine writer resources to have.
This is Capstone, California. We hope you enjoy this demo and enjoy our site. Thank you very much. Thank you so much for joining us today as we kicked off this launch of CapstoneCalifornia.com, the new wine education platform for California wines. We look forward to sharing this program with you, and we invite you to come and check out the website and investigate the new certification program. And we look forward to sharing more with you about California wines as we go forward. Thank you. Hej alle sammen. Jeg hedder René Langdal Jørgensen, og jeg repræsenterer i dag Vinakademiet, som er den skole, som vi tilbyder den her uddannelse, det her certificerede kursus igennem. Som Pia lige har introduceret, så bliver det sådan, at tilmelding og den slags foregår på Vinakademiets side. Det gentager vi lige, når vi kommer til sidst i udsendelsen her. Jeg skriver til dagligt om vin i gastro, men mange af jer vil sandsynligvis også kende til mig i forvejen fra nogle af de California Wine Institute's seminarer, som jeg har holdt gennem flere år nu, hvor vi har typisk kørt sådan temastyrede smagninger, og hvor jeg har gået lidt i dybden med noget af teorien bag, og vi så selvfølgelig har fået smagt en masse kalifornisk vin. Vi har det sådan, at det var klart, at da det her det blev tilbudt som en mulighed, man kunne tage, så sprang jeg på, vi sprang på via Vinakademiet, fordi det er efter min mening et af de mest omfattende online kursusmaterialer, jeg har set tilbudt fra sådan større producentsammenslutninger. Og det var også oplagt derfor, at jeg personligt meget gerne ville kaste mig over og køre de her kurser, og så også, at vi tilbød det igennem den etablerede skole, hvor jeg underviser til dagligt i oversøisk vin, og selvfølgelig ikke mindst kalifornisk vin, nemlig Vinakademiet. Jeg vil lige senere, så vil jeg tage en tur igennem. Det bliver lidt gentagelse af det, Limeng lige har vist jer, men jeg vil prøve ligesom at fremhæve nogle ting, som jeg synes er særlige eller specielle ved det materiale, som ligger online. Og senere hen, så kommer vi så til en smagning af de her 8 meget repræsentative vine, som dels repræsenterer nogle druesorter, som Californien er kendt for, nogle af topproducenterne, og ikke mindst nogle af de områder, klassiske områder, som man også bør kende til i hvert fald. Kurset bliver, som sagt, som Pia siger, lanceret i dag faktisk. Vi er det første sted i Europa, og der er 10 steder i Europa, 10 lande, som kommer til at køre den her skole. Og niveau 1 er faktisk allerede tilgængeligt online. Der er nogle praktikaliteter, og det skal jeg nok lige forklare senere, når jeg kommer til gennemgangen af den her hjemmeside. Men kurset som sådan, niveau 1, kan faktisk allerede tilmeldes. I praksis bliver det sådan, at det er jo selvstudie, og det er online baseret, men dog skal det siges, der følger smagninger med. På niveau 1 er det sådan, at den smagning, som tilbydes, den er principielt frivillig, men vi vil selvfølgelig opfordre til, at man tager smagningen for at få syn for savn, altså noget omkring de druesorter og områder, som vi snakker om undervejs i uddannelsen. Niveau 2, så bliver det obligatorisk, så skal man have en smagning, og det samme med 3 og 4, hvor det bliver lidt mere omfattende med de mængden af forskellige vintyper, mængden af forskellige områder og druer, som præsenteres på smagningerne. Jeg vil faktisk lige give jer en hurtig gennemgang af den her hjemmeside, og ligesom hjælpe jer med, og så vil jeg samtidig lige uddybe undervejs nogle af de ting, som jeg synes, som sagt, der er særlige ved den her uddannelse. Som Limeng lige har vist jer, så ser hjemmesiden, når I kommer ind på den, så ser den sådan her ud. Noget af det, jeg vil starte med lige at forklare, det er de her study guides, som ligger, og hvor man kan sige, at de er regionsbestemte,
og de er druesortsbestemte. Og hvis vi lige starter med regionerne, så tager jeg lige den mest klassiske og mest kendte af dem. For at ligesom at understrege, at man kan sige, at jeg har jo ligesom en personlig årsag til at gå ind i det her, det kan jeg lige så godt sige det, som det er, at jeg holder jo utrolig meget af kalifornisk vin, og en af de årsager, som jeg har personligt, og som vi faktisk også har på Vinakademiet i forhold til det her med at få påvist over for os danskere og danske vindrikkere, at Californien faktisk er et land med masser af mangfoldigheder. Det er mangfoldighed på druer, det er mangfoldighed på områder og stilarter, ikke mindst. Og det kan den her uddannelse klart være med til at underbygge. Og når jeg tager sådan et sted som Napa her, så er noget af det, man kan se her, det er jo, at faktasiderne, det er helt fantastisk, at vi har adgang til i nem overskuelig form at få en fuldstændig opdateret udgave af statistikkerne. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der plejer sådan at gå i dybden med Californien. Det er ikke sikkert, det er ret mange af jer. Men jeg vil sige personligt, så er noget af det, man typisk skal, det er, at man skal ind på flere forskellige sider for at finde opsamlinger omkring producenter, andele af forskellige druesorter i områder, hektar osv. Men de fremgår simpelthen her inden. Umiddelbart, og de er fuldstændig opdateret. Og går man ned her, så kan man se den seneste cross-report, altså mængden af frugt, som er høstet i den seneste årgang, den er opdateret op til 2019. Det er de nyeste tal, som vi har ikke 2020 endnu af naturlige årsager. Tallene er ikke indberettet fuldstændigt endnu, men det er bare for at sige til jer, at tallene er altså fuldstændig så opdateret, at man vil kunne finde det alle mulige andre steder. Men her er de altså samlet under et. Det samme med antallet af hektar tilplantet. Også en interessant, vigtig detalje for mange områder her, så man ligesom kan få en fornemmelse af, hvor store områderne er. Limenko gik også igennem det her med historien. Noget af det, som jeg vil pointere i den sammenhæng, det er, at jeg har på de her sider, study guides her, har jeg set information, som ligger betydeligt over niveau, som man kan finde alle mulige andre steder. Og dermed er det altså bare lige for at sige til jer, at det er altså historisk information her, som er meget over Wikipedia-niveau. Det er det, jeg kalder for substantiel ny viden, faktisk, for de fleste. Så er der en anden ting. Vi har selvfølgelig en beskrivelse af terroiret. Det er der for alle områderne inde på siden. Signatur, druesorterne. Så kan man jo selvfølgelig altid diskutere, hvad for nogen betragter vi som signatur druesorter. Men der er jo almindelig enighed om, hvad for nogle druesorter det typisk er for de enkelte områder. For Napa er det klart, det er Cabernet Sauvignon, og den vil selvfølgelig også fremgå heraf. Men der er en meget vigtig ting her, som jeg personligt har som en kæphest, og det er de her såkaldte benchmark wineries. Der er det altså værd at sige, at vinerierne her, de er altså valgt ud fra vigtighed i forhold til sådan noget som produktionsmængder. De er valgt ud fra vigtighed i historie, det vil sige tunge historiske vinerier. Det kan jo sagtens være, at der er vinerier, som var vigtige i slutningen af 1800-tallet eller første del af det 20. århundrede, men som ikke eksisterer mere. De kan sagtens være her. Men omvendt, i den anden ende går vi op til vores nutid, så er der altså også valgt vinerier her, som er meget små, og som vi for eksempel i dag sådan i bred kalifornisk sammenhæng vil betegne som nogle af de her små kultvinerier, men som har haft stor indflydelse for anseelsen for eksempel Napa-dalen. Nu kan I tage sådan et eksempel som Harlan her. Det er bare lige for at vise jer, at det er en vigtig pointe her i forhold til det med udvælgelsen af vinhuse som repræsentative, og det er altså også noget, som afspejler sig i velkommen til at afspejle sig i udvælgelsen af de smagninger, som skal holdes som illustrationssmagninger til de smagedage, som følger med på kurset. Hvis vi går tilbage til study guides, druesorterne, og jeg tager lige Chardonnay her som et godt eksempel. Igen, fuldstændig opdateret data her.
Og hvad der måske er meget, meget vigtigt for mange, det er det her med signaturstilen, altså det herinde, stilarter og karakteristika for de forskellige vine- og druesorter. De er angivet på den her ret overskuelige, skematiske måde, så man ligesom kan få sådan en lynintroduktion til de forskellige stilarter inden for den pågældende druesort. Det samme igen med historien her. Meget, meget dybdegående baggrundsstof, som faktisk går langt tilbage i historien. Og selvom jeg betragter mig som en, der sådan ved rimelig meget om kalifornisk vin, i og med at jeg står og underviser i det på Vinakademiet, så vil jeg sige, at her var der også, og her er der altså i høj grad også substantiel ny viden inden for det her område. Jeg vil også lige vise jer, at vitikultur for de enkelte druesorter, det de kalder working the lands, altså igen, god dybde, baggrundsinformation omkring, hvordan druesorten den typisk opbindes og beskæres i de enkelte områder, hvor den dyrkes især, hvilke udtryk, hvilke karakteristika den har fra de forskellige områder. Ret stor informationsmængde her også. Vi går lige til food and wine pairing, som jeg også vil fremhæve som en god side. Det er altså noget af det, som jeg ved, at rigtig mange spørger til. Og vi underviser også i det generelt på Vinakademiet. Altså når man skal uddannes til sommelier, så er den vigtigste funktion jo sådan set, at man skal kunne sammensætte vin og mad. Enten vin til maden eller mad til vinen. Det er jo sådan set ligegyldigt, hvilken rækkefølge det foregår i. Og her er der altså nogle rigtig gode anvisninger på mulighederne, rettesnorene for de enkelte druesorter i forhold til, hvilken stilart de kommer i. Og her skal jeg også sige, at de forslag, som er her, de er altså også, de spænder ret vidt. Det er ikke bare konservative forslag til de enkelte druesorter. Og det, man er meget opmærksom på, også på siden her, det er netop at dække de forskellige stilarters. Den mad, man kan servere til de enkelte stilarter. Fordi det er klart, vi har en tendens til at forenkle tingene meget, og så sige Chardonnay. Jamen, Chardonnay er altid en fed smagende druesort med masser af tropefrugt fra Californien, og Malo-effekt og alt, hvad vi ellers plejer at sige. Men der findes jo masser af andre stilarter for Chardonnay for eksempel, og de er altså også repræsenteret her på siden. Så er der en side, som jeg lige vil fremhæve også, som Li Meng også lige viste jer i oversigt og introducerede jer til. Og det vil jeg så også gøre, men det er bare for at understrege, for jeg har set noget af det materiale, som ligger bag her. Fordi det er en af de sider, vi fik sagt også, Pia sagde det også lige før, og jeg vil også bare gentage, at det er helt nyt det her. Det er sådan set lige lanceret for nyligt, og det vil sige, at det er faktisk work in progress på nogle af siderne her. Og den vigtige side, som jeg selv ser meget frem til, kommer i fuld udfoldelse, det er resources her. Det er specielt de her kort, de her California Aerial Maps for eksempel, som I kan se, der står coming soon. Men som sagt, noget af det materiale, som ligger bag, det er ret fantastisk. Og det er altså noget af det her, som man kan sige, den digitale flade, som det her jo foregår på, giver nogle helt fantastiske muligheder for at udnytte de her for eksempel oversigtskort, altså satellitfotos, som kan gøres til 3D-format, og så man kan få en forståelse for områdernes landskabsmæssige udformning og deres udseende, uden nødvendigvis at skal rejse til Californien, for det er jo altid det helt store problem for os, der sætter stor pris på californisk vin, at det koster lidt at komme derover normalt, men det er der altså mulighed for at gå i dybden med her. Så er der en anden ting. Jeg ved ikke, om hvor mange af jer, der faktisk her det forløbende år siden nedlukningen i foråret sidste år, har fulgt med i California Wine Institute's online interviews med Elaine Chukan Brown, som faktisk har kørt nogle online interviews med californiske vinproducenter hen over det sidste år. Der ligger faktisk en guldgruppe efterhånden af online interviews, som ligger, så vidt jeg husker, frit tilgængeligt på YouTube. Så det er altså også værd at gå ind i. Så vil jeg lige tage jer en lille tur ind til selve kursusindholdet.
som Li Meng også viste jer. Nu tager vi lige niveau 1 her. I kan se, at introductory level 1, altså man forventer en studiemængde, der svarer til 6 timer. Så det er jo til at overse, kan man sige. Og det er jo sådan, at alle jer, der deltager her i dag, faktisk, I har gratis adgang til niveau 1, skal man lige være opmærksom på. Så det er med at komme i gang og få den taget. Og det er som sagt en oversigts introduktion til kalifornisk vin. Skal jeg lige se, om jeg kan finde de rigtige her. Vi skal op i dashboard. Så det er så nyt for mig, at jeg stadigvæk lige rydder ordentligt. Man skal huske, at man skal ind på sit eget, for når man er logget ind, så får man sit eget dashboard. Så det prøver jeg lige. Den var der. Sådan der. Det så jeg også hos Li Meng lige før, den side her. Og der er altså de her 12 kapitler. Og de her 12 kapitler, som gennemgås konsekvent på alle niveauer, altså på alle 4 niveauer. Det er dels det her med historie og kutume og tradition, det er det, der hedder lov. Så er det geografi og klima, det er jordbundsforhold, det er druesorter, som I kan se. Vitikultur, altså måden, som vinplanterne dyrkes på ude i marken. Vinifikationsteknikker. Lagring, modning, altså lagring af vinen ind i kælderen, så er der vinlovgivning, regulering osv., regler omkring anførsel på etiketter osv., klassifikationer eventuelt, altså i virkeligheden rangordningen af de amerikanske appellationssystematik, producenter, årgang, og så til sidst en vigtig del, som jeg vil sige personligt, jeg synes også er ret spændende, den der hedder business-delen, som jo måske i virkeligheden størst udstrækning er vigtigt for dem, der er importører. Men jeg synes nu også, som sommelierpraktiker derude, så har man altså også tit, man får en rigtig god dybdeforståelse, hvis man ved noget om, hvordan den kaliforniske vin-business-del simpelthen er skruet sammen. Jeg vil lige vise jer en enkelt, hvis vi går ind på History and Law, og så tager vi den del her. Så det er simpelthen, kører det simpelthen dybest set som et slideshow. Som I kan se, så ligger der 16 på den del her, der handler om historie. Og igen, det er altså et godt eksempel på, at er altså dybde information her, som er altså meget af det, jeg vil kalde for substantiel ny viden. Meget af det kan man selvfølgelig finde ud af, hvis man gik i dybden med andre steder. Men det her, der her ligger det altså fokuseret og koncentreret. Og så kører det som et slideshow. Selvfølgelig uden kommentering. Og så ligger der til sidst ligger der så en quiz. Altså, så kalder vi det ikke på dansk, skal jeg huske at sige. Altså et par spørgsmål, som man skal kunne besvare korrekt for at komme videre til næste niveau. Kan vi lige køre dem alle sammen igennem her. Der er altså nogle af de vigtige nedslagspunkter her, er fuldstændig fremhævet. Og så kommer man frem til den sidste her. Og så når man har taget de 16, eller set de 16 her, så siger man så continue. Og så kan man så komme videre til den næste del, hvor der så kommer nogle historiske personligheder. Augustin Harasti, som overførte den ungarske gartner, der overførte masser af druesorter til Kalifornien. Andrej Celicev og Robert Mondavi, som er de tre store historiske personligheder, der nævnes her på niveau 1. Det er klart, kommer vi på niveau 2, så kommer der betydeligt flere personer ind over. Og jeg kan ikke vise jer quizzen her til sidst, spørgsmålene her, som systemet lige er sat op på nuværende tidspunkt. Men når I kommer ind, og hvis I tilmelder jer, så kan I selvfølgelig gå fuldstændig igennem systemet. Godt. Ja,
Sådan ser det altså ud, systemet her. Det er altså værd at hæfte sig ved, at dybden og omfanget af det her materiale er altså fremstillet af eksperter inden for hver deres felter. Baggrundsmaterialet er typisk leveret af folk med insiderviden, altså inden for f.eks. businessdelen vil det typisk være producentledere af producentsammenslutninger, der har indgivet, altså kommet med masser af materiale til. Wine and food pairing for eksempel er typisk skrevet af master sommeliers, altså certificerede master sommeliers, og der har også været flere master of wines ind over baggrundsmateriale til sitet her. Så omfanget og dybden af viden her, den er altså rigtig, rigtig stor. Og det er selvfølgelig meget afgørende i forhold til, når man laver sådan en uddannelse, en certificeret uddannelse for et helt område. Det, man skal tænke på, det er jo, at Californien sådan i størrelse, jo, husk på det, altså er verdens fjerde største vinproducent, alene hvis Californien blev betragtet som et land, bare lige for den understreget. Og hvis vi tilsvarende, så vil det jo svare til, at man kunne sige, at et vinland som Frankrig eller Spanien ville lave et kursus, der simpelthen omfattede viden inden for det pågældende lands vinproduktion. Og det kan vi selvfølgelig have svært ved at forestille os, at det ville kunne lade sig gøre, men det er noget af det fantastiske ved de her kaliforniske vinproducenter, at når de slutter sig sammen og løfter i flokt, så bliver det gjort ordentligt. Kalifornisk vin har jo efterhånden også en ret stor andel af vinforbruget, internationalt set i hvert fald. I Danmark, der kan man sige, at andelen af kalifornisk vin er ikke sådan voldsomt høj, men den er dog sådan skruet sammen, at gennemsnitsprisen på vin fra Californien på vores breddegrader, den er relativt høj. Og det er faktisk sådan, i modsætning til, hvad mange har en opfattelse af, så er det sådan, at i mine øjne, så herhjemme, der har vi altså adgang til selv de vildeste og selv de sjoveste og mest specielle, mest sjældne og mest nichepræget vinstilarter fra Californien. Så det er altså ikke kun den store midtervej, der er adgang til for kalifornisk vin i Danmark. Og det er også vigtigt for mig derfor at sige, at det er altså også det, den afspejler. Den her uddannelse, den afspejler. Som sagt, for lige, og jeg tror også, vi får det gennemtaget til sidst af Pia, når hun kommer på igen efter smagningen af vinen her, så vil jeg bare lige sige, at for jer, der deltager her i dag, så er det altså gratis at melde sig på første niveau. Så det kan man altså gøre uden problemer. Og som sagt, så bliver det sådan forventeligt, at altså, eller det er sådan, at tilmeldingen, der kommer simpelthen til at ligge en underside på Vinakademiets hjemmeside i forhold til det med Capstone her og California, altså med både tilmeldinger og alt det her. Og så bliver det sådan i praksis, at smagedagen, som vi jo i første omgang retter til niveau 1 smagningen, den kommer altså også til at foregå på et tidspunkt, sandsynligvis. Der er selvfølgelig lige det her med corona-usikkerheden stadigvæk, som vi er nødt til at forholde os til. Men vi forventer, at vi kan lancere praksisdagene efter sommer, altså hen i sensommeren, forhåbentlig, når vaccinationen er gennemført, og ja, at smittetrykket er faldet forhåbentlig efter den her pandemi. Så der er styr på den del. Der er et par spørgsmål. Jeg skal lige kigge over på dig, Pia. Skal vi tage nogle af spørgsmålene nu, hvis de kommer? Jeg kan se dem. Ja, godt. Så lad os bare gøre det. Der spørges til, hvordan virker den gratis tilmelding af del 1. Det er sådan, at i praksis, så bliver der efterfølgende jer, der har deltaget her,
så bliver der sendt nogle kodeord. En stak kodeord simpelthen får vi fra sendt fra Pia Vodder over til Vinakademiet, og så bliver det simpelthen formidlet ud til jer, der har deltaget i dag, så I får et kodeord, sådan at I kan komme ind gratis, altså det vil sige uden at betale, når I tilmelder jer niveau 1. Så det er simpelthen sådan, det fungerer i praksis i første omgang. Men I må selvfølgelig meget gerne gå ud og sprede det gode budskab. Jer, der har tilmeldt jer her til dagen i dag, og forhåbentlig de fleste af jer har nok også fået vinene sendt, så gå endelig ud og spred det gode budskab, fordi I har sandsynligvis alle sammen en eller anden interesse i kalifornisk vin allerede, det vil sige en positiv indstilling til det. Men jeg vil da personligt sige, at gå endelig ud og sige at til kammerater og venner og branchefolk, hvem I ellers kender, at skolen her og kurset her altså faktisk er tilbydes nu, og at det er ret enestående, at der fra en samlet producentsammenslutning tilvejebringes så meget information i dybden omkring vine og vintyper fra så stort et vinland, som Californien er. Ja, jeg tror, at det faktisk var ordene omkring sådan den baggrundsstoffet og baggrundsinformation til uddannelsen her. Hvis der måtte, det kan sandsynligvis sagtens være, opstår nogle spørgsmål, som I kommer i tanke om, så endelig skriv dem, og så skal vi prøve at se, om vi kan svare på dem. Jeg vil med det samme sige, det er ikke sikkert, at vi kan svare på alt endnu, fordi det som sagt også er så nyt for os alle sammen, både Pia Vodder og jeg og Vinakademiet. Vi har ikke engang haft adgang, skal jeg skynde mig at sige, til det fulde materiale i dybden nu på de længere varende niveauer, for lige at få den klarlagt, altså niveau 3 og 4 faktisk. Så vi har kun set nogle interessante sådan splits af, hvad der ligger af dybde og information på de niveauer. Men vi har en tidsplan, og vi har faktisk også nogle vine, som vi skal have smagt lidt på, som I har siddende med, som I sidder med derude, måske. Hvis ikke I gør, så kan I i hvert fald lytte med alligevel. På den her hurtige gennemgang, som jeg nu vil starte på, vi har 8 vine foran os, og jeg har også 8 vine stående her, som allerede er skænket op i glasset. Og de er der har fået sendt de små prøveflasker. Man skulle have briller på for at se, hvad der står på etiketterne. Det er ikke engang sikkert, at I har kunne tyde, hvad der står på de der mikroetiketter. Og jeg skal nok fortælle jer, hvad det er for nogle specielle vine, som vi kommer til, fordi den gennemgang her af 8 vine kommer til at bestå af dels klassiske druesorter, klassiske områder, og så en række af producenter, som er meget, meget, man kan sige, indflydelsesrige og stærke og vigtige, både i historisk sammenhæng, men også i ny, altså nutidig, moderne historie. Godt. Jamen, lad os komme i gang med smagningen. Den første vin, som I har i glasset, er Deloach. Vineriet, som ligger i Russian River Valley, op i den nordlige del af Californien, altså i det, vi kalder for North Coast-området. Og man må jo nok sige, at når vi snakker Pinot Noir og Chardonnay for den sags skyld, men nok især Pinot Noir, så er Russian River Valley et ikonisk sted for den druesort. Der er ingen tvivl om, at de steder i Californien, hvor Pinot Noir først blev kendt, i løbet af 80'erne måske, og især op igennem 90'erne, så var Russian River Valley sammen med Carneros i den sydlige del af Sonoma County og Napa County nok de første områder, der blev kendt for den druesort. Californierne har betragtet Russian River Valley som et koldklimaområde, altså cool climate område, allerede fra starten af. Sådan set, altså det var også derfor, at Pinot Noir blev plantet der, og at det var den, man satsede på, i hvert fald i den yderste vestlige del
af området fra starten af. Men som I også får at se, når vi smager den næste også, i dag er udtrykket for Pinot Noir langt mere diversificeret, det er langt mere forskelligartet, end vi normalt har haft opfattelsen af Pinot Noir fra Californien. Og i dag så er der ingen tvivl om, at Russian River Valley for Pinot Noirs vedkommende fra Californien må betragtes som et sådan relativt set lidt varmere område. Fordi der findes altså områder nu i Californien, som er betydeligt koldere. Men stilarten her er meget klassisk, og Deloach står for den her meget klassiske frugtborne, sådan mellemfyldige Pinot Noir-stil, som Russian River Valley har gjort til sin dyd. Det er 2018, som jo på mange måder, altså i manges øjne, er et fantastisk år, fordi 2018 er en af de her årgange i Californien, som ja, i takt med, at vi er nødt til at snakke om global opvarmning og klimaforandringer, betragtet som et af de mere balancerede år, altså hvor man havde faktisk lidt kølighed, en lang sæson, tilpas med regnmængder, nedbørsmængder igennem sæsonen. Så det, vi sådan typisk i de gamle europæiske områder vil kalde for et klassisk år. Deloach er jo en relativt stor producent, og nogle af jer kender måske til business-delen. Det er jo også vigtigt i den her sammenhæng. Jeg kan bare lige sige et eksempel her, at det er en virksomhed, som i dag tilhører den store Boisset-koncern, altså Jean-Claude Boisset-huset fra Bourgogne. Og chefen for Boisset-konglomeratet, han er jo faktisk gift med selveste Gina Gallo, som er chef for Gallo-dynastiet i dag, så man kan sige, det er sådan lidt et power couple i kalifornisk sammenhæng i dag. Men det er altså den Boisset-koncernen, som ejer Deloach i dag, men de kører fuldstændig separat fra resten af husene. Det, man godt kan fornemme her, det er altså, det er klart, det er transparent, en transparent farve, gennemsigtig, som druesorten bør være, og den har den her klassiske kirsebærfrugt, som næsten alt kalifornisk Pinot Noir stadigvæk har, næsten uanset hvilken variant af Pinot Noir vi snakker om, eller hvilket område vi snakker om. Og som I godt kan fornemme, så er det her jo altså en Pinot Noir, der har en vis fylde, en vis rundhed, og har den her sådan lidt mere opulente, lidt mere sådan lille smule likør-agtige udtryk, som er typisk for Pinot Noir efterhånden fra de lidt større producenter i Russian River Valley. I dag så siger mange jo, at Russian River Valley faktisk er et af de områder, hvor altså hvis vi skal sammenligne med Bordeaux eller med Frankrig, bare lige for at relatere til franske breddegrader, så plejer man at sige sådan klimatisk set, at Russian River Valley er det, der hedder en Winkler zone 1, altså zone 2, og det vil sige, det er ikke sådan det allerkoldeste, som er noget, vi kunne sammenligne med Bourgogne og Champagne. Det er lidt til den varme, lunere side, og kan sammenligne sådan klimatisk set mere med Bordeaux-området. Russian River Valley er jo det her område, som ligger langs floden. Russian River, sjovt nok hedder den det, hvor tågen trænger godt op i landet og faktisk er med til at køle druerne. Typisk så vil alle Pinot Noirs i området, de vil stå nede i den lavere liggende del af Russian River Valley, tæt på floden relativt set, fordi det er her, vi har tågen. Og Pinot Noir, som I ved, har brug for rigtig meget køling til druerne. Det må helst ikke blive for varmt. Ja. Hvis der er nogen, der har sådan specifikke spørgsmål til vinene her, så kan det jo være, altså, så kan man jo gøre det. Stille et spørgsmål omkring det også. Men ellers, som sagt, så er det her ment som 8 rigtig repræsentative glas af kalifornisk vin. Nummer 2. Aubon Climat. Nox Alexander. Det var i hvert fald en af dem, som jeg skulle have luppen frem for at se på etiketten, hvad var. De er der heldigere, som har flaskerne derude.
Fordi jeg skulle lige være sikker på, at det faktisk er Nox Alexander, som altså er en af Aubon Climats topvine. Så bevæger vi os med samme druesort ned sydpå. Vi skal ned til Santa Barbara County, altså i den sydligste del af Californien, eller i hvert fald i det vinmæssigt stærke Californien. Vi er stadigvæk nord for Los Angeles, husk det, ved byen Santa Barbara. Og så skal vi faktisk en lille smule yderligere nordpå i forhold til Santa Barbara, og der ligger det område, som hedder Santa Maria Valley, som er et koldklimaområde også, især jo længere ud mod vandet igen, sådan er det altid for Californiens vedkommende, at jo længere ud mod vandet, jo køligere er det. En af topmarkerne i Santa Maria Valley, det er den, der hedder Bien Nacido Vineyards. Og Bien Nacido er en ret stor vinmark, som i dag fylder, jeg tror, der er næsten 350 hektar tilplantet i den her, man kan sige, enkelt mark. Og derfor, når man siger Bien Nacido, så er der stor variation i forhold til, hvor henne på marken man sådan set er. Men Aubon Climat, som er ejet af bikertypen Jim Clendenden, som sandsynligvis mange har hørt om, startede faktisk helt tilbage i 80'erne med at lave Pinot Noir. Og allerede fra starten af var han faktisk meget fokuseret på at udtrykke noget andet, end det, I lige har haft i glasset, altså Russian River Valley. Han ville netop udtrykke en stil, som var måske, man kan sige, mere beslægtet med klassisk Bourgogne. Knap så høj alkohol, altså lidt mere moderat alkohol, lidt mere skarp syre, lidt mere kantet, typisk. Og det har han sådan set fortsat med. Og der gik jo et langt stykke tid, hvor han havde et cult following, som man kunne sige, og lidt kørte sådan en niche andel af markedet. Men sidenhen er han jo især blandt de sommelierende, som arbejder ude på restauranterne, altså blevet genfundet, og i virkeligheden blevet noget af en Pinot Noir-helt for Californiens vedkommende. Hans Nox Alexander her er, altså som sagt, en af hans topvine. Den er opkaldt efter, så vidt jeg husker, hans søn. Og den har jo en helt, helt anden frugtprofil end Russian River Valley-udgaven, altså The Lotus-udgave. Den her, den er meget mere fokuseret, meget mere kompakt. Og fordi vi her også har valgt to udgaver, som man kan sige sådan prismæssigt eller niveaumæssigt ligger ret forskelligt. Der er ingen tvivl om, at Nox Alexander, som vi har i glasset her, den er noget dyrere end The Lotus, almindelige Pinot Noir fra Russian River Valley. Det betyder også, at høstudbytterne jo generelt er noget mindre på den her. Men meget mere fokuseret, i øvrigt også en lille smule mere indflydelse af fad her. Og noget af det, som også var karakteristisk for Jim Clendenen-stilen fra starten af, var, at han ligesom hos nogle producenter i Bourgogne faktisk gerne ville bevare stilkene i nogen udstrækning, i hvert fald i gæringstanken. Så den her er altså lavet delvist med helklaser, hvilket man også typisk tydeligt kan smage. Altså I kan typisk lægge mærke til det her med, at man får den her sådan lidt mere sådan næsten bitre, en lille smule grenede fornemmelse i munden, som ikke er tannin-fornemmelse nødvendigvis, fordi den ligger som den her bitterhed op på tungen, og giver altså noget modstand og noget karakter til vinen. Jeg tager lige det sidste her. Det smager for godt. Husk på, for Californiens vedkommende, der er nogen derude, for jeg snakkede faktisk så sent som i lørdags med nogle stykker, som undrede sig over, hvorfor Pinot Noir skulle med i en klassisk smagning af californiske druer. Nu har vi jo fokuseret udelukkende på røde druer i dag, altså rødvin. Der er ikke noget hvidt med jo. Fordi de pågældende spørger i lørdags undrede sig over, at de synes, der ikke Pinot Noir sådan kunne betragtes som en klassisk californisk druesort. Er den virkelig så vigtig for Californiens vedkommende? Og til det er der faktisk at sige, ja, i høj grad er den vigtig. Dels af historiske årsager,
fordi den efter 2. verdenskrig, hvor den for alvor blev plantet, de ældste af stokkene i Californien er jo overført typisk i anden halvdel af 1800-tallet, samtidig som Zinfandel jo også kom til Californien. Men det er vigtigt at pointere, at i Californiens nuværende druestatistik, så er det sådan, at i år 2021 regner de fleste faktisk med, at Pinot Noir overhaler Zinfandel ude i markerne i forhold til, hvor mange hektar, der er tilplantet med Pinot Noir. De har ligget sådan lige på vippen omkring de samme antal hektar de sidste år. Og man kan sige, ikonisk, så er det, og forbliver det nok, stadigvæk Zinfandel, som vil være Californiens, sådan det man kunne kalde ikondrue. Men Pinot Noir har altså været i så kraftig fremgang de sidste år, at den overhaler i år eller næste år sandsynligvis Zinfandel ude i markerne. Så ja, Pinot Noir er en meget, meget vigtig druesort, også for Californien. De næste to er så to Zinfandels, og de er også taget med her som repræsentative klassiske udtryk for druesorten. Den første af de næste to, altså vin nummer tre, er den, der hedder Gnarly Head Zinfandel fra Lodi-området. Altså, vi er i det, der hedder San Joaquin County. Hvis nogen af jer kan se Californiens kortet for jer, eller hvis I sidder med et kort ved siden af jer måske, så geografisk set, så befinder vi os i sådan en cirka lige linje, en horisontal linje, direkte ind fra San Pablo Bay. Altså hvis I er i San Francisco, og så går ind mod øst, så kommer I ind igennem floddeltaområdet ved McCollum River, og så kommer ind i det dybe, noget varmere Californien i forhold til de to steder, hvor vi lige har været. Og der ligger Lodi, som jo klart er historisk set statens helt store appellation AVA for Zinfandel. Der er en meget stor andel af gamle vinstokke i området. Faktisk så stor, at man i sådan en vin, eksempelvis som Gnarly Head her, faktisk laver en Zinfandel, som stadigvæk er baseret på mestendels meget gamle vinstokke. Der er stokke i den her, altså, som er op til omkring 80-85 år gamle, og ellers typisk over 50 år gamle. Og det er alle steder i verden, hvor vi snakker gamle vinstokke, stadigvæk et troværdigt udsagn. Ja, så er det sådan, at man er faktisk i stand til i Lodi at lave relativt billig vin på gamle vinstokke. Så der får man altså også koncentration, typisk klassisk Zinfandel, på trods af, at vi kommer ned i prisniveau, som Gnarly Head altså er i. Altså det er det, man kunne kalde for en hverdags Zinfandel. Typisk for de her Zinfandels, så har vi jo altid stående, at i litteraturen, at det er Boysenberg. Og det er det også i nogen udstrækning for Gnarly Head. Og den har jo den her evne til, fordi man typisk skal lade klaserne hænge. De har nogle meget, meget store klaser, Zinfandel. Så lader man klaserne hænge et stykke tid, fordi de har vanskeligt ved at modne de enkelte druer i klasen på samme tidspunkt. Og så vil der typisk være sådan, at for at få så mange som muligt fuldmodende, så bliver der nogle enkelte af druerne typisk i en klase, som også er rosineret, altså er indtørret en lille smule. Så den stil vil man typisk have i Zinfandel, også nede i de lidt lavere prislejer som den her i. Altså relativ alkohol, høj alkohol og rimelig fyldig. I Gnarly Head her, så er der ikke nogen hjælpedrue sorter i, så det er altså ren Zinfandel. Og det er altså en ikke en kontrast til den næste Zinfandel, som vi skal have, men det er bare for at sige, at normalt i USA generelt, men selvfølgelig for Zinfandels vedkommende i Californien, så er det faktisk ret sjældent, at Zinfandel står fuldstændig alene. Med mindre man er på allerøverste hylde, altså allerøverste niveau, nogle af statens topproducenter på druesorten her. Der er to ting i det. Det ene det er, at den ene årsag er, at vi ude i markerne typisk har det, man kalder for koplanteringer. Altså det vil sige samplantet forskellige druesorter, fordi de er plantet på et tidligt tidspunkt i det 20. århundrede.
Og så er der masser af forskellige druesorter plantet i samme mark simpelthen. Det er den ene ting. Det andet det er, at mange producenter vil gerne have mere kompleksitet i vinen, have lidt mere bid, måske lidt tannin, eventuelt også en lille smule farve i vinen, i forhold til, hvad Zinfandel kan producere på egne ben. Og det derfor vil der typisk være Petit Syrah i, for eksempel, som en hjælpedruesort. Og det er der faktisk også som et godt eksempel i vin nummer 4, Ironstone Reserves Zinfandel, som også kommer fra Lodi. Vi er altså i samme geografi, stadigvæk i den varme centrale del af Californien. Husk på, Zinfandel er altså en druesort, som kræver meget varme. Det nytter ingenting, uanset hvad man kunne have af spøjse idéer, at plante Zinfandel ude ved kysten i Sonoma Coast for eksempel, sammen med Pinot Noir, fordi Zinfandel vil aldrig nogensinde kunne modne i den del af Californien. Så igen, her er der altså vi er i samme geografi nu, og de er egentlig taget med her for at vise, hvad der sker, når man ligesom går en lille smule op i kvalitets, høstudbytter og koncentration og intensitet. Her er der tale om stokke, som er mellem 60 og 80 år gamle. Så noget ældre end for Gnarly Head, selvom der altså i Gnarly Head også er nogle gamle vinstokke, så er gennemsnitsalderen noget højere for Ironstones reserveudgave her. Og der er som sagt ca. 10% Petit Syrah i her. Og Petit Syrah er den her druesort, som næsten altid er den første eller nummer et hjælpedrue for Zinfandels vedkommende. De passer rigtig godt sammen, sådan strukturelt, fordi Zinfandels rige mundsmag, frugtsødme og alt det her, bliver strammet fuldstændig op af den her meget, meget kraftfulde tannin, som ligger i Petit Syrah. Og, hvad måske er endnu mere vigtigt, Petit Syrah er en farvegiver. Mosten fra en Petit Syrah er kulsort simpelthen, så der skal ikke ret meget i for at give lidt farvedybde. Men den kan altså positivt hjælpe med til os at give mere kompleksitet til Zinfandel. Der er fransk i på den her også, og fordi vi er på et niveau, hvor man kan sige, at der er indflydelse fra fadlagringen her. Og bare roligt, det er fade i det her tilfælde. Det er ikke chips eller høvelsboner, hvad der typisk også kan anvendes i Californien. Og i andre dele af verden, det er bare for lige at få understreget den del. Tro endelig ikke, at det kun er i Californien, man gør det på de billigere kategorier. Det gør man også i Europa. Men her er det altså rigtig fade, franske fade, som indgår i. Altså, en Zinfandel, som i min mund her har betydeligt mere struktur, meget mere fokuseret, meget mere strammet op, hvis I forestiller jer ligesom at se en menneskelig krop for jer, så er den her, den har et mere solidt skelet simpelthen. Det er der ingen tvivl om. Men det er stadigvæk meget klassisk Zinfandel. Masser af frugt, som det skal være og bør være. Så kan man altid diskutere, om man kan lide Zinfandel, men hvis man holder af vin fra Californien, så vil jeg jo sige, så er Zinfandel altså en af de druesorter, som man må forholde sig til. Og det kan sagtens lade sig gøre at finde udgaver, som også er tilfredsstiller vores europæiske palette, så at sige. Godt. De næste vine, som vi skal igennem, er faktisk alle sammen baseret på Cabernet Sauvignon. Vin nummer 5 er Austin Hope's Cabernet Sauvignon nede fra Paso Robles. Og vi har taget den her med i smagningen, fordi hvem tænker på Paso Robles, når vi snakker Cabernet Sauvignon? Men igen, hvis I går ind på Capstones hjemmeside, går ind på druesorten Cabernet Sauvignon og går i dybden med for eksempel at finde ud af, hvor fylder den egentlig i landskabet, så finder man faktisk ud af, at Paso Robles, altså det her område, som ligger nede i den centrale del af Central Coast, lige midt i smørhullet, kan man sige, og har en meget kystnær del og en meget mere kontinental del, altså den østligste del af området. Der fylder Cabernet Sauvignon faktisk rigtig meget. Det er generelt et område, som er til den varmere side, og det vil sige stilen i Paso Robles, både på grund af klima,
men også fordi der er en tradition for i Paso Robles, når man laver Cabernet Sauvignon, at lave den her sådan lidt mere, jeg vil sige, igen opulente, lidt mere fyldige, kraftfulde Cabernet Sauvignon-stile. Man har aldrig nogensinde i Paso Robles påstået, at man efterligner Bordeaux-stilen for eksempel. Ligesom man gør i Napa. Så kan vi altid diskutere, efterligner man, eller ligner Napa Cabernet Sauvignon så klassisk Bordeaux. Det er ikke sikkert, det gør. Men det har i hvert fald været forbilledet tydeligt for Napa-producenterne at efterligne Bordeaux. Det har man aldrig nogensinde påstået i Paso Robles. Så vi får altså den her ret fyldige, igen lidt løftede alkohol i vinen her. Altså, frugtsødme, ingen tvivl om det. Oven i købet måske sådan en lille smule chokolade i eftersmagen, som Cabernet Sauvignon jo mange gange har faktisk fra Californien. Også når vi snakker Sonoma Valley og Napa Valley. Men et lidt mere rigt udtryk fra Paso Robles Cabernet Sauvignon. Og Austin Hope er klart en af de producenter, som må fremhæves også fra Paso Robles, som nogle af områdets helt centrale Cabernet Sauvignon-producenter. Teknisk set en lille detalje her også, fordi der er en faktisk nemlig nøjagtig samme procentdel i hjælpedruesort som i den foregående. Der er faktisk en lille smule Petit Sirah i her. Cirka 10% Petit Sirah i den her Cabernet Sauvignon. Hvorfor har de gjort det? Jamen, det har de gjort af den simple årsag. Det er ikke farve her, kan jeg love jer, fordi Cabernet Sauvignon har farve nok i sig selv. Men det er simpelthen fordi Petit Sirah igen går ind og giver mere stram mundfylde i det her varme klima, som man generelt har i den østligste del af Paso Robles. Den næste, vin nummer 6, er Louis M. Martini, en af Californiens helt store gamle vinfamilier, som stammer tilbage fra, det er en italiensk familie oprindeligt, som egentlig holder til i Sonoma. Men her skal vi smage deres Napa Valley vin. Nogle af jer kender måske til den meget berømte vin, eller undskyld, vinmark på vestsiden af Mayacamas Range over på Sonoma-siden, som hedder Monterosso. Monterosso er faktisk Louis Martinis vinmark oprindeligt. Nu er der flere, som ejer parceller i den og vinificerer den for sig. Men vinhuset her er altså et af de huse, som gjorde den vinmark kendt allerførst. Men det her det er altså deres Napa-udgave, så nu får vi en intro til Napa, som hjemsted for altså, ja, staten Californiens en af de store ikoniske druesorter, og når vi snakker ren Napa Valley, slet ingen tvivl om, at det er Napa Valley, som er Cabernet Sauvignons paradis, eller Shangri-La, i Californien. Bemærk her, at nu bliver der jo allerede i næsen samlet meget mere sammen på udtrykket her. Det er meget mere fokuseret udtryk, og det er også mere druetypisk udtryk. Her har vi begynder at få solbærne, som man måske skulle lede lidt efter i Paso Robles udgaven. Louis M. Martini laver deres standard Napa Valley Cab, som i mine øjne faktisk de seneste måske 5-6-7 år eller sådan noget, er blevet bedre og bedre. Og det er faktisk en mulighed for, at man til fornuftig pris kan få fat i en klassisk Napa Valley Cabernet Sauvignon, uden at skære op og betale ja, de mange hundrede eller måske lige frem 1000 kroner, som man jo typisk skal, hvis man vil have fat i nogle af de sådan lidt mere ikoniske, sjældent fremstillede vine. Louis M. Martini kører klassisk fransk barrique på den her. Det er ikke 100% nye egetræ. Jeg kan ikke huske, hvor mange procent det er, men vi er ikke over 50% nye egetræ på den her. Men det er bare for at sige, at
Når man kommer til Napa, så er det jo typisk et af de steder, som jeg plejer at sige, at her spiller fadet faktisk en rolle for, hvis I blindsmager en Cabernet Sauvignon, eller vin i det hele taget, så er der nogle få steder i verden, hvor fad faktisk spiller en rolle for at finde ud af, hvor vi kommer fra. Et af områderne, det er altså Bordeaux. Det er bare lige for at pointere her, hvis I tænker over det, at når vi snakker klassificeret fin Bordeaux, dyr Bordeaux, så kan det godt være, at vi på venstre bred er Cabernet Sauvignon-baseret, og på højre bred er Malo-baseret. Men oftest, så er fadet faktisk en del af udtrykket. Formelt set, så vil man jo aldrig sige, at fadet, fordi det er en teknisk ting, er en del af terroiret for udtrykket her, men jeg vil nu alligevel godt tage den side med som et vigtigt kendetegn, en vigtig bestanddel for områdets vine. Og det gælder altså også for Napa, når vi snakker Cabernet Sauvignon. Men når det er sagt, så er der ingen tvivl om, at indflydelsen fra fad over de sidste mange år faktisk er for nedadgående. Sådan at det er druesorten sammen med stedets specifikke udtryk, der mere gør sig gældende. Og det er Louis Martini altså et godt eksempel på. Så klassisk solbær, krydret med den her sådan lidt vanilje-nellike-agtige tone fra fadlagringen. Det er helt klart for Louis Martini. Nummer 7. Også en, lad os nu sige, Cabernet Sauvignon-baseret vin, fordi som I kan se på sliden her nedenunder mig, eller den lille hvide linje, der står, nu skal I smage faktisk en af de vine, hvor man må sige, den vil vi normalt ikke få adgang til, når vi skal holde sådan nogle smagninger som dem her, men det er bare for at vise, at dels fordi man fra California Wine Institute og Capstone som sådan, men også os, der ude i de enkelte lande, skal repræsentere og undervise på vinskolen her, og ikke mindst på smagningerne. Bare for at vise jer, at det er altså sådan, at vi vil prioritere at få adgang til det, vi kunne kalde ikoniske vine, også typisk til de her illustrative smagninger. Det, I får her, det er Rich's topvin, Montebello, fra deres mark, topmark, og det er så også delvis en selektion, jo, men altså fra næsten en enkelt mark i Santa Cruz Mountain, nede syd for San Francisco, oven for Silicon Valley, for de her, der har befundet jer i den del af verden, så kan man op fra toppen af Santa Cruz Mountain faktisk kigge ned i Silicon Valley. Meget koldt sted for Cabernet Sauvignon. Og mange af jer kender sandsynligvis Rich's vinstil i forvejen, og kender måske ovenikøbet Montebello. De har altid siden slutningen af 60'erne, da de startede med at lave den, sværget til Bordeaux-stil. Det vil sige, ikke for voldsom frugt, ikke for opulent alkohol. Et sådan stramt, syrestyret og meget, meget fokuseret udtryk for Cabernet Sauvignon. Grunden til, at der ikke står Cabernet Sauvignon på hverken jeres... Jo, der står faktisk på jeres lille flaske her foran, har jeg bemærket, men det er faktisk forkert, hvis det skal være helt rigtigt. Fordi får I fat i den fysiske flaske ude i butikken, så står der ikke Cabernet Sauvignon på den i dag. Og det er fordi 2018-årgangen indeholder kun 74% Cabernet Sauvignon. Og så må man ikke skrive det på etiketten. Så der står altså bare Montebello. Men det er jo altså en af de her historiske topvine, som jo faktisk også var med i den berømte Pariser-smagning tilbage i 1976. Fordi jeg der går op i detaljerne, så er der i årgangen her, jeg skal lige tjekke mine noter her, så er det 17% Malo, som er tilsat 7% Petit Verdot og 2% Cabernet Franc. Men der er altså kun 74% Cabernet Sauvignon, så det er lidt lavere, end hvad der har været i nogle af de tidligere årgange. Og så er der en anden ting, som er vigtig for Rich, det er, de har jo altid sværget til amerikansk egetræ. Alle os, der holder af huset og vinen her ikke mindst, undrer os altid over, når man smager den, dufter til den, smager på den, så smager den meget europæisk. Vi lægger ikke mærke til og bemærker ikke, at jamen, er det amerikanske egetræ, det her ligger på. Det har siden starten næsten konsekvent været 100% amerikansk egetræ, de her Montebello ligger på. Men igen et godt eksempel på, at selv for en ikonisk producent som Rich, så sker der altså også markedstilpasninger og ændringer, måske oven i købet i den gamle Paul Drapers smagspræference. Jeg ved godt, det ikke er ham, der i praksis laver vinen mere. Men der er faktisk 10
procent fransk eg i den her. Så det er altså ikke udelukkende amerikansk eg mere. Og det er noget, der også er, jeg ved ikke, om det gør sig gældende. Nu er det ikke egetræet, som man normalt har lagt mærke til i Rich Montebello-vinen, og det er det sådan set heller ikke i 2018'eren her. Men helt klart, altså en top vin i alle sammenhænge fra kalifornisk, og en ikonisk vin, som har været fremstillet, som sagt, siden, jeg tror, er det 67 eller sådan noget, 68, slutningen af 60'erne. Shit, det smager godt. Undskyld. Det smager ret godt, det her. Men I kan tydeligt også godt smage i eftersmagen her, at der er altså fadindflydelse her også. Det, du sagde, der var ikke noget i næsen, men det kommer altså lidt i eftersmagen her. Men det er meget, meget sjældent, Montebello er over 14-14,5%, og i virkeligheden ligger den typisk nede på 13,5, og det er jo noget lavere end for eksempel Napa Cabernet Sauvignon ligger på. Og det er altså, fordi den kommer fra Santa Cruz Mountain, som mange af jer måske i dag jo bedst kender for Chardonnay og ikke mindst Pinot Noir fremstilling i meget kold udgave, eller meget koldt udtryk. Ja, den sidste, Cabernet Sauvignon, er lagt her, fordi det er den, der er det mest fyldige udtryk. Vi skal lige have skiftet sliden. Tak. Sådan, nu står der den rigtige vin på, den sidste, fra Silver Oak, producenten. Og det er deres, de laver både, de holder til i Napa, men de laver deres Napa Valley Cabernet Sauvignon, men vi har valgt her i dag at tage Alexander Valley udgaven, altså vi er over i Sonoma siden. Lidt tættere på vandet, men mange af jer ved måske også, at Alexander Valley jo er kendt for meget Zinfandel produktionen, og det er altså et relativt varmt sted i Sonoma, det her. Og det kan man også godt smage i stilen her, men den er faktisk taget med for dels at vise, at nu kommer vi altså til et varmt område med indflydelse af amerikansk egetræ. Så i modsætning til Rich, koldt område, amerikansk egetræ, så er det her jo altså lidt mere sødmefuldt, lidt mere varmt, og i øvrigt også løftet lidt op i alkoholprocent, fordi Silver Oak bruger faktisk til deres Alexander Valley amerikansk E. Deres Napa ligger nemlig på fransk E. Så der kan man faktisk godt, hvis man vil, prøve at få fat i begge de to, så kan man sammenligne udtrykket. Det her, det er heller ikke ren Cabernet Sauvignon. Der er i den her årgang, den nyeste årgang, 7% Malo, 0,5% Cabernet Franc. Vi har Petit Verdot på 0,5% også, og så cirka 0,4% Malbec. Og det er altså også en af de druesorter, som ja, man har altid haft den, også i kalifornisk udgave, men nu ser vi det altså i stigende grad, at Malbec bliver også jo anvendt som hjælpedruesort til Cabernet Sauvignon. Det er 50% nye egetræsfade her. Og det er ret tydeligt her også, at vi er et sted, hvor der er mere varme på frugten. Den er mere moden, men samtidig så er det også helt klart sådan, at Silver Oak faktisk går efter at fremstille en stil, hvor man kan mærke Cabernet Sauvignons lidt gummeudtørrende effekt. Og fadet spiller altså også en rolle for at give kompleksitet til vinen her. Men igen, ligesom med Rich Montebello, så er der ingen tvivl om, at altså kvaliteten af tanninen her, den er virkelig, virkelig stor eller høj. Det er meget, meget finkornet tanninen her. Ja, så nåede vi igennem 8 karakteristiske, man kunne sige for nogens vedkommende, i hvert fald ikoniske vine fra Californien. Og jeg håber, at selvom det er gået stærkt, I har haft 25 minutter til de her 8 vine,
så har I fået lidt et indtryk af, hvad det er. Dels, hvad man kan sige, Capstone-systemet og vi på Vinakademiet, når vi skal køre vores smagninger, vil anvende til smagningerne. Og jeg håber også, at hvis ikke I kendte til de enkelte vine og vintyper her, er blevet godt introduceret til stilarterne og har fået oplevet lidt, at det faktisk er ret forskelligt, det udtryk, der kommer fra de her tre druesorter, vi har smagt i dag. Jeg vil sige tak for mit vedkommende, for smagningen her og for at få lov at dele det med jer. Skulle der være nogle spørgsmål, så må I endelig skrive ind. Så skal vi prøve at se, om vi kan svare på dem. Der er kommet et enkelt spørgsmål, kan jeg se, som går på det her med, hvad koster level 2, og hvornår udbydes det? Ja, men altså level 2 udbyder vi, regner jeg med, ligesom også den praktiske del efter sommer, så vidt jeg ved, at man kan komme på den. Og med hensyn til priserne, så er det sådan, at de ligger inde på hjemmesiden, og giver en meget god rettesnor for, hvad de koster, de enkelte niveauer. Og level 2 er jeg faktisk ikke klar over, hvad det koster endnu. Men der kommer, bare til jeres orientering, så lad være med at tro, at hvis I skynder jer til Frankrig, og så melder jer til dernede, så kan I få det billigere. Det er sådan, at der bliver en enhedspris, som kommer til at køre for alle os europæiske vinskoler, der udbyder kurset her. Så jeg kan ikke svare andet end at gå ind på hjemmesiden lige og tjekke op på, hvad niveau 2 koster. Det fremgår der, så får I en god rettesnor af, hvad I skal forvente omregnet til vores kroner og øre her også. Ja, jeg vil forlade skærmen til fordel for Pia Vodder, som lige kommer og laver de afsluttende bemærkninger, og så håber jeg, at vi ses en gang, når vi i hvert fald i praksis skal til at lave lidt yderligere smagning. Tak for det. Nu huskede I formodentlig at spytte ud, ikke? Jeg kan lige tilføje med det der med priserne, at de priser, der står på den amerikanske hjemmeside, altså Capstone-hjemmesiden, ikke svarer til de priser, I vil komme til at få gennem Vinakademiet. De priser, vi kommer til at tilbyde her i Danmark, er langt bedre end dem, hvis man betaler direkte til capstone.com. Skulle I ønske at få at vide, hvilke importører der er på de forskellige vine, I har smagt i dag, så er I meget velkomne til at kontakte mig. Og ellers så vil jeg gentage, hvad René også sagde, at I meget gerne må sprede informationen om det her program til både kolleger, ansatte, vinvenner, så det kan blive den succes, som det fortjener. Dagens seance er blevet optaget. Så skulle I ønske et link. Efterfølgende skal I også bare kontakte mig. Som René også har nævnt, så vil vi inden for et par uger kontakte jer med et individuelt link til at komme ind på niveau 1, til registrering på niveau 1, som I så vil kunne tage uden omkostninger. Vi slutter af med at vise jer en fantastisk dejlig ny brandvideo fra Californien. Lots of things affect a wine's character. Where it's grown, how it's farmed, when it's picked, but also who makes it, where they're from, what they believe. The folks who grow wine in California bring a different kind of spirit to the task, a confidence born of ingenuity, a longing to leave things better than they found them. In California, we have a golden state of mind. We believe in opportunity, in fresh starts. That's how the state was first settled. It's what drew every wave of immigrants and dreamers that followed. We have a knack for challenging the status quo. Free speech, gay rights, the labor movement, all flourish here because we believe we can make a difference. The first environmental battles were fought in California. The most aggressive responses to climate change originate here. Many of the biggest cultural and technological developments of the last half century have come from California. What starts here finds its way everywhere.
California wine growers have an instinct for innovation and an appetite for experimentation. We're not bound by tradition, but enlightened by it. More than 110 different wine grapes grow here. They grow in places with names both familiar and surprising, each with its own distinct mix of soils, climate, and terrain. All with abundant sunshine and a long growing season, thanks to the cooling effects of the Pacific. In California, we are committed to growing and making wine sustainably. We have more acres of certified sustainable vineyards than any other region. More than 80% of our wines are made in wineries that are certified sustainable. We are committed to the well-being of vineyard and winery workers and the needs of local communities for jobs, healthcare, housing, and training. Agriculture depends on all of these things. This is the new California. Our wines give voice not just to the earth, but the ethos of those who make it. California wines, as alive as the place they're grown. Ja, så fik vi alle sammen lyst til at rejse igen. Jeg skal lige sige, at for at være helt opdateret med, hvor langt vi er nået med tilmeldinger og datoer og tidspunkter osv., så skal I følge Vinakademiets Facebook-side og Instagram. Det var sådan set alt herfra. Jeg håber, I har nydt det, og at I synes, at det vil være et spændende program at gå videre med. Har I spørgsmål, så kontakt os endelig. Vi siger tak for i dag, og på gensyn.